I værdikæden skelner man mellem primære og støtteaktiviteter. For at illustrere værdikædens aktiviteter bedst muligt, kan man gøre på følgende måde. Hvis vi starter med den første. Ved du hvad? Nu stopper det her. Jeg synes, det er simpelthen så uinspirerende, og det er simpelthen så kedeligt. Jeg tager over herfra. Hvis vi tager udgangspunkt i den udvidede værdikæde, som indeholder støttepunkter, der støtter de primære aktiviteter i en virksomhed, som generelt er en produktionsvirksomhed. Lad os starte med støttepunkter. Virksomhedens infrastruktur er den administrative opbygning. Med andre ord er det ledelsen i virksomheden. Menneskelige ressourcer er medarbejdere i virksomheden, som er forskellige uddannelser til hver af deres poster. For eksempel er der lærermedarbejdere eller en sælger. Teknologiske ressourcer er ting, der kan effektivisere de primære aktiviteter i virksomheden. For eksempel maskiner. Indkøbsfunktionen er de ting, der købes for at optimere, altså forbedre de andre led i en værdikæde. Værdikæden, nu skal I høre om kødet ved værdikæden, altså de primære aktiviteter. Indgående logistik er med andre ord vores leverandør, eller deres leverandør, hvor de indkøber råvarer til deres produktion. Fremstillingsproces er her, hvor der produceres og fremstilles produkter til salg. Udgående logistik er, hvor produktet bliver leveret til enten virksomheder, som f.eks. en engros- eller handelsvirksomheder, eller direkte disposition til kunden. Markedsføring er her, hvor virksomheden på en eller anden måde reklamerer for deres produkt til deres kundesegment. Salg er, hvor virksomheden sælger kontakter forskellige kunder, som muligvis kunne være interesseret i deres varer. Serviceaktiviteter er den service virksomheden udbyder efter salget, som for eksempel kundeservice. Alle støttepunkterne samt de primære punkter skulle gerne ende ud med margin, altså fortjeneste til virksomheden for deres handlinger. Der er dog et problem med værdikæden. Den blev lanceret i 1985 under industrialderen. På dette tidspunkt blev mange produktionsvirksomheder etableret på grund af den stigende industri. Det vil sige, at værdikæden blev udviklet på baggrund af en produktionsvirksomhed. Det kritiske er, at tiden har ændret sig fra produktionsvirksomheder til flere forskellige former for virksomheder. Mange af disse virksomheder får ikke leveret råvarer og producerer derfor ikke selv produkterne. De primære aktiviteter har i mange tilfælde ikke nogen værdi for virksomhederne, fordi hovedparten af virksomhederne er servicevirksomheder nu om dagen. Desuden viser værdikæden virksomhedens nuværende situation, men ikke i forhold til fremtiden, og det er et kæmpe problem for mange virksomheder. Vores første løsningsforslag er at lave en værdikæde, som fortæller om den interne situation, samt udarbejde en omverdensmodel, der fortæller om den eksterne situation. Omverdensmodellen fortæller om det virksomheden ikke selv kan gøre noget ved, og det som sker ude i verden. Disse to modeller kombineret sammen udløser en SWOT-analyse, som giver et overblik over virksomhedens interne samt eksterne situation. Dette gør vi, fordi en SWOT-analyse udløser en TOWS-analyse. En TOWS-analyse viser virksomhedens muligheder for at bekæmpe mulige trusler i fremtiden, og derfor er det en løsning mod værdikædens kritiske problem. Vores andet løsningsforslag er at sætte værdikæden ind i en business model canvas, altså en forretningsmodel. Her er formålet at sætte forretningsmodellens ord på værdikæden. Vi har valgt at kombinere værdikæden og forretningsmodellen i forskellige led, fordi det vil give et overblik for jer. Det første led er partneren, som kan relateres til indgående logistik samt indkøbningsfunktion. Fordi en partner samt indgående logistik har f.eks. en leverandør til fælles.
Prisfunktion og partner kan også relateres til hinanden, fordi en partner og prisfunktion er her, hvor der købes et produkt til virksomhedens hos sin leverandør. Det andet led er i denne sammenhæng aktiviteter og værdifaktorer, der kan relateres til fremstillingsprocessen, fordi her fremstilles der et produkt hos virksomheden, som skaber en værdi for kunden. Det tredje led er ressourcer, der kan relateres til virksomhedens infrastruktur, menneskelige ressourcer samt teknologiske ressourcer, fordi der er tale om ressourcer i forhold til virksomheden. Disse tre led skaber til sammen omkostninger. Det fjerde led er kunderelationer, som er forholdet mellem kunder og virksomheden. Her kan relateres til serviceaktiviteter, i det der bliver kommunikeret mellem kunde og virksomhed. Det femte led er vejen til kunderne, hvordan vi når ud til kunderne. Her kan der relateres til markedsføring samt salg og udgående logistik, fordi produkterne skal ramme kunderne igennem markedsføring, og derved skal også transporteres produkterne ud til kunderne. Vi vurderer, at vores fremstillede produkt skaber en værdi for kunden og dermed en værdifaktor. Dette er, fordi produktet dækker eller skaber en værdi hos kunden. Det sjette led er kunderne, fordi de er virksomhedens primære indtægt, fordi de køber varerne. Her finder man ud af, hvem ens vigtigste kunder er, og hvad ens kundesegment er. Disse led dækker over indtægterne.